Ja. Nå, okay. Det var meget et spørgsmål. Okay, jeg vil gerne stille et spørgsmål til dig. Det er dig, der har en profil inde på YouTube. Du optager sådan noget med Battleground og sådan noget. Er det rigtigt? Ved du hvad? Jeg sælger hash og nøgler. Hvis du ikke vil have noget af det, så skriver du ud, okay? Du må også gå ind på snoopty.com. Ja, farvel. Jeg skal interviewe dig. Jeg skal Du har profilen på YouTube. Og den har jeg hørt før. Det skal jeg altså. Farvel. Nu mener jeg det altså. Hvad er det? Hvem er du? Nå, det var Ej, jeg mener, jeg skal... Okay. Hey, vi har aftalt det. Godt. Du har også det... Du har en profil inde på YouTube. Ja, kom videre. Ja, og din film handler om Battleground, spillet AQ. Og hvad fik dig til at lave det? Ja. Sorry. Det var fordi, ikke? Den er allerede blevet så mange. Det vil gå nu, okay? Hej, det har været hyggeligt. Farvel. Jeg skulle interviewe dig. Ved du hvad? Okay? Farvel. Okay.